Satan. Jamen, det er déjà vu, det her. Det er virkelig déjà vu. Nej. It's this one, I think. Which one? No. I can't hear anything now. No, it's something big. Look. Segment fault. No, no, it's the wheel. It's the wheel? Yeah, it is. Det er sandet med dækket. Det kan jeg sige noget høre. Yeah. In Denmark, I have worked as a mechanic. It's not over here. Åh, for helvede lige se det. Det er heller ikke godt, det der. Det kan også begynde at blive når som helst. Hvad fanden gør vi? I think it is the wheel pattern. You can see here. Yeah. Pattern. Yeah. The wheel pattern. It has to be 1.5 centimeter in Denmark. Det har ikke noget med dækken, mister. Ah. My friend! Ja, det er jo ikke sjovt, at hans bil er gået i stykker, og så går du ikke med det. I don't know what it is. Jamen, så blev dagen ligesom skudt i gang her, og det er sådan, at vi er kommet ud til de her varme kilder her, og nu begyndt alle så at kigge på mig. Der er rigtig, rigtig mange her, og alle står og kigger, de har lige set. Det var sådan, der gik lidt gys gennem hele pladsen, og så... Og så blev alle øjne bare rettet herover. Men vi er kommet herud, og prøv lige over, hvor lækkert det ser ud. Vi har så godt nok fået at vide, at selvom det hedder Hot Springs, så er det ikke sikkert, at det er så varmt alligevel. Det har jeg mærket vandet. Det er faktisk ikke så varmt. Det er okay, det er lige til at være i. Man kan godt bare bade, og nu er det fyldt med dyr. Nej, der kommer momme. Der kommer momme, det står ej. Nej. Må man kan jo ikke svinge sig. Ej, hvor er det sygt. Det går det ud. Nej, det gjorde ikke overhovedet. Er det koldt? Nej, det er faktisk dejligt varmt. Det her, det vil være sindssygt, hvis konen han springer i vandet med sko og hele lort. Ej, det gør han fandme. Han gør det fandme. Nej. Nej. Okay, han kom ind. Han kom ind igen. Ej, hvad sker der? Nej. Han springer han ikke. Nej, det gør han ikke. Hold kæft, han er syg, den mand. Må man lige tisse? Jamen, det må man gerne. Er du klar, mamme? Så kommer jeg. Der går 20 i det her. Så vi har lige svømmet ind igennem sådan en lille slags tunnel. Og så her på den anden side, der er der et kæmpe hul. Og vi overvejer det lige. Prøv lige tjek, Morten. Der går måske 50 meter ned bilen. Altså, jeg tager ikke, så du gør det. Er du gået så ikke så langt? Nej, jeg har ikke set ud af mine briller. Og jeg er lidt fuldstændig tør for energi. Jeg skal over op og spise et overdåd i middag, det her lige om lidt, som jeg har betalt fuld overpris for. Først svømmer jeg lige en tur ned i hullet. Nej, det så jeg heller ikke. Overvej lige det her. Altså sådan noget her, det har jeg virkelig altid drømt om. Vi har svømmet meget i havet, men vi har aldrig nogensinde prøvet sådan en sø her, hvor vandet bare er. Det er fuldstændig krystalblåt, og så bare med palmer over det hele. Fed oplevelse det her, det kan anbefales. Chemka Hot Springs nær Moshi, selvom det ikke er varmt. Og det var så her, det gik rimelig meget galt, for at sige det mildt. Altså, hvor skal man nærmest starte? Ja, det er godt nok svært, altså... Okay, altså vi starter helt fra starten af, fordi allerede da vi sad og planlagde med kone, der synes vi, det var dyrt. Men så tænkte vi, skidt pyt, vi gør det. Men vi synes, det var dyrt allerede fra start af. Altså, det var faktisk rigtig, rigtig dyrt, når man lige tænker videre over, Maja, han egentlig fik. Altså, når man sidder og kigger tilbage i bagspejlet, så var der et eller andet fuldstændig galt. Og jeg ved ikke rigtig, hvornår vi begyndte at finde ud af, at der var noget galt, men det var bare som om, at... Det kom stille og roligt løbende i de videoer, vi ligesom optog. Ja, og I har også set det i de tidligere videoer, at vi har brokket os lidt over, at vi synes, det var rimelig dyrt, fordi det var det virkelig bare. Det begyndte at vække lidt mistanke. Så det var ikke rigtig noget specifikt, men lige pludselig, så da vi sad i bilen, så synes vi skal lige spørge ham guiden, fordi der også kom en eller anden guide med ud til det der krystalklare vand der. Altså, hvad skulle han derude? Ja, det var virkelig, virkelig underligt. Altså, Kona han var jo også en guide, men hvorfor var det, at Kona han ikke skulle vise os rundt? Og det var også samme... slet ikke en guide derude. Det var bare vand, man skulle bade i. Hvad skulle vi bruge en guide til? Så vi besluttede simpelthen for lige at spørge, hvad fik ham guiden egentlig? Vi spurgte bare guiden, hvad får du egentlig i løn i dag? Fordi vi havde fået en liste, hvor alt var blevet skrevet ned, præcis hvad vi betalte hvad. Og for den guide i dag betalte vi 30 US dollars. Men det var jo ikke det, han fik. Han sagde simpelthen, at han fik 25.000 shilling, hvilket svarer til omkring 80 danske kroner, hvorimod de 25 euro, eller ikke euro, dollar, det var 150 kroner. Og så ved jeg jo ligesom godt, hvor de sidste 70 kroner er gået til. 70 kroner, altså det er jo ikke bare lidt. Og kroner han havde også hyret guiden til dagen efter, og det var fuldstændig det samme der. Altså, han skulle have haft 30, og halvdelen røg ned i kones lomme. Altså, fordi hvor skulle de ellers have røget hen penge? Jeg er vred, jeg er ej. Og det var ligesom her, vi vidste, der var noget galt, fordi kone siger, vi skal betale en ting. Pengene går ikke til det, de skulle have gået til. Derfor så, da vi kom op til indgangen til de her blå lagune eller hot springs, eller hvad delen det var, så var det også som om kone, han godt vidste, vi var begyndt at få mistanke. Fordi han sagde, vi står lige og venter herover, mens ham guiden går og betaler. Så sagde jeg, nej, altså jeg går med over og betaler. Og igen, på listen stod der, at vi skulle betale 70 dollar. Det kostede kun 10 dollar.
for to. Og jeg stod over med kone, mens mamma var over med den anden guide. Der stod bare og smilte til kone og snakkede med kone, for vi havde jo altså alt på vores side. Det skal siges, altså vi har ikke konfronteret ham med det indtil videre. Nej. Der hvor vi ligesom konfronterede ham, det var da vi også fandt ud af, hvad frokosten egentlig kostede. Fordi frokosten ude ved de her varmekilder her, dem skulle vi betale $10 for. Gæt hvad den kostede, måske $2 eller sådan noget. Og det var så her, vi var sikre, fordi vi havde tre beviser, fordi hvor skulle pengene ellers have gået til? Ja. Men kone, han var også begyndt at opfatte mistanke. Ja. Altså han vidste godt, at okay, der var noget, der ikke var på det rene, for man kunne godt mærke på kone, han begyndte at blive nervøs. Han var ikke sammen med os dagen, han gik lidt og snakkede i telefon, og han var oppe og snakke med dem oppe ved entréen, hvor vi betalte entré, og det gav ingen mening. Altså, men det var en meget, meget mærkelig situation, fordi vi var lidt begyndt at diskutere, og sådan, hov, det var vist ikke helt det, det skulle koste. Men det hele dagen simpelthen ud i, at vi konfronterede ham. The money is overcharged, so maybe you think that the money went to a wrong way. Yeah. Okay, fine. But you said you stole from us. You admitted that. Which one? You just how said... much? How much? Yes, tell me how much I stolen from you. We don't. Much, yeah, okay, just... okay. Just pay me the transport, and then I just pay you the one I stolen. Kone, han er grisk. Han er en taber. Han er irriterende. Men altså, det er så dumt, at det ender jo med, at han indrømmer det. Altså, ja. Hvem indrømmer, at man har stjålet? Ja. Han er helt gak op på øverste etage, altså virkelig. Problemet det var så bare, at han vil jo stadig gerne have sine transportpenge. Hvem sidder og indrømmer, man har stjålet, og så stadig gerne vil have nogle flere penge? Altså, det giver ingen mening. Altså, fuldstændig latterligt. What if we just walk out of the car now? We just walk out of the car now, take our stuff, and then... Okay, pay me the transport. Yeah? These days I work with you, and then I go. But we already paid but you a I lot. Don't, you paid, but there is no any payment for the transport. When you get, like, for example, 40 extra for this... Okay, let's do things like that. Where are you driving now? We can go to where I know. I can go and I report. I can go to the police, to our police station, and then I can report this. You are in my country, guys. You are in my country, and maybe someone yeah, will come. But you admitted. Say. You admitted that you have stolen money. You also admitted. You also admitted because you say we stole and you stole. What? You we say stole? You stole my money. That with, because... with what money? Okay, pay me the car, the transport. Og det udvikler sig så yderligere. Altså han begynder at snakke om, at han nu er begyndt at køre sit andet sted hen op til politistationen, fordi der kender han nogen. Og det skal bare siges, ja. At på et tidspunkt så tager du i døren, men lige inden du når at tage fat i håndtaget, så trækker han op i den der, så alle døre i bilen låser. Og så kigger på kone, og så spørger han, where are you going? Det var en af de ældre bil. Kone, han havde sådan en gammel rottebil, altså. Og der kunne man så løfte op i den der sidder ude ved døren. Så man kunne altid have kommet ud. Så man kunne altid komme ud. Jeg kunne bare åbne den der dims, der dibbedut kunne. Men problemet, det var ligesom, at al vores bagage lå om i bagagerummet. Altså, hvad er det hende der, hun laver? Men vores bagage lå om i bagagerummet, så vi skulle ligesom, vi ville gerne i hvert fald gerne have vores bagage med. Men hvis det fuldstændig skulle udvikle sig, så kunne man altid lige have taget op i den der åbnede døren. Men i hvert fald, han begynder simpelthen at køre afsted med os, og man kan også bare se, at han virkelig kører voldsomt på de her små grusveje her. Ja, han kører fuldstændig retarderet, han kører fuldstændig rundt. Kone, jeg synes virkelig også bare, han skal have frataget hans kørekort, fordi... Ja, det burde han faktisk. Og det var også godt, fordi den første video, jeg ser, man jo lige præcis, om de har stoppet af politiet, og det er om at stadig, at det betaler de der 30.000 kroner. This car cannot be driven by water. Tell me, because I'm not as stupid, I stayed with you for a long time. We know. And we are happy okay. And thankful for that. Okay, but tell me, I need my transport money, and then I give you the ones, calculate, I tell you, calculate. What are you drinking? Oh, tea? Yeah. No, cola? No. Coffee? No. No. Coca-Cola mixed with Fanta. Mixed with Fanta. Oh, that's good. The situation is terrible. Yeah, not safe US. For you to drop here. No, okay. Hey, man. This is the amount you need me to return to you. Then you also admitted you took. You also admitted that you took 555. No, because we were supposed to pay them at the end. Okay, pay me. You steal. Okay, fine. Pay me if you didn't steal. Altså, når man sidder og ser på det her igen, hans argumenter er jo bare ikke til andet end at grine. Hvem sidder og begynder at regne på, hvor meget man har stjålet? Ja, han sidder med en lommeregner. Altså også, da vi konfronterer ham med, at han ligesom har stjålet for os, så siger han, at vi også har stjålet for ham, fordi vi ikke har betalt ham. Altså, men det var hele tiden planen, at vi skulle betale transportpengene til sidst. And I just fuel the car. You never pay the fuel. I just fuel yeah, myself. We know. But the fuel will stay in the car, so you have that to another time. You pay my time. Men venner, den her situation, den kunne vi godt lige mærke, at den var lidt kritisk. Den havde vi godt nok problemer med at komme ud af. Så ja. Vi begyndte selvfølgelig at gøre det, som alle nordjyder vil have gjort. Vi begyndte at forhandle. Men for det første, pengene de er om bag. It's in the bag. Our money is in the big bags. Okay, you just take it. What do you want let us out of the car? I am just trying to be polite. Yeah, we are too, yeah. Okay, yeah, now, yeah, good. Now we're talking. Hvad tænker vi? Vi skal bare sige, hvis han smider sig derud. And then you get 150 US dollar. I don't want. That is nothing. You think maybe I am very poor man, huh? 200.
I don't want. Go and put in your pocket. Skal vi sige 300? Hallo, mamma. Og så ringede han ligesom til sin mor, og så blev vi fuldstændig nødt til at trække os. Så blev han bare nødt til at trække sig. Så var det hands up. Drenge, vi betaler bare ved port 1. Altså, der var ingenting at gøre. Hold nu, gælder der en lukke. Ej, men til den seriøse side, så blev vi nødt til at betale ham til sidst, fordi at vi kunne ikke rigtig se nogen anden udvej af det. Det var midt ude i ingenting. Vi kunne ikke bare gå ud af bilen. Hvis vi havde gået ud af bilen, så havde han kørt. Vi havde ikke fået vores bagage med, og det var bare en virkelig, virkelig skod situation. Problemet, det var som sådan heller ikke beløbet, vi skulle betale, fordi det havde vi sagt ja til. Selvom vi synes det var mange penge, så havde vi sagt ja. Problemet var bare, at for eksempel så var vi ude ved de Masai'er ude i sådan en landsby, og altså, vi har jo troet, at de har fået måske 300 kroner. Vi aner ikke, hvor meget de har fået, om de overhovedet har fået noget, og det finder vi os bare ikke i. Så vi følte, vi blev nødt til at konfrontere ham med det og sige et eller andet til ham. Is that an Oreo? Ja. Yeah, it smells like an Oreo. It's good. Men nu er det også gået et par dage siden sidst, at vi ligesom lige faldet lidt ned. Men det, altså det var en virkelig sindssyg situation. Man sad i en sjærpumpe, han låste bilen, kørte væk med os, sagde, vi skulle på politistationen i et eller andet fremmed land. Altså det var virkelig ikke en sjov situation. Bare lover mig en ting. Hvis I nogensinde kommer til Tanzania, aldrig nogensinde brug kone. Og fortæl folk, at der tager til Tanzania. Ikke brug kone. Never use kone. Kone is a bad guy. Ja, ja, you know. Hun er enig. Men skal vi gå og tage nogle Oreos nu? Nej. Det venter vi med. Nå. Nu har I heller ikke set vanvittigt meget af det, og jeg vidste ikke lige, hvor meget jeg turde filme, fordi at hvis han havde opdaget, at jeg havde filmet, så tør jeg heller ikke tænke på, hvad der var sket. Men den her situation, den fortsatte i 2 timer. Det var 2 timer, hvor han kørte afsted med os, og virkelig, virkelig var gal. Så fik vi tale ham ned, til han slappede lidt af, holdt ind til siden, så sad vi lidt og diskuterede. Og så fordi vi skampede, og ikke gad at betale det, han gerne ville have, så blev han rasende igen og kørte afsted med os. Og altså 2 timer, hvor han kørte afsted med os, holder ind, kører afsted med os, holder ind. Og det er også bare, fordi vi aldrig været i sådan en situation før. Nej, vi håndterede den professionelt. Vi håndterede det, den godt. Telenor kundeservice, det kom ind i baghånden der. Kone, relax, let's talk. Og jeg sad på forsiden ved ham, og alle de argumenter, han kom med, altså jeg sad nogle gange og småfniste, fordi jeg synes simpelthen, det var humoristisk. Jeg synes, kone, stop nu dig selv, altså det, det var pinligt for ham. Det var virkelig seriøst pinligt for ham. Han er seriøst en taber. Ja, der er på nogen. Ja, så står vi her igen, efterladt, og skal med en dollar. Det er jo ikke noget, vi har prøvet før. So you were only paid 25,000? Yeah, yeah, I have already paid. For me. Jeg bliver lidt prøvet herinde. Ja. Bare. Men som I kunne se her, så den anden guide, som vi havde med, han indrømmer altså også, at han kun havde fået de her 25.000 shilling. And you're dancing. Ej, jeg kom ned til at danse, Mikker. Det her det er jo sygt, mand. Man kan ikke blive andet end i godt humør igen. Nej, det må man you're, sige. You're tearing the video up, making the video better, we think. The grudge. Nej, nu stopper det. Konklusionen på det hele, det må jo bare være, at man må være lidt mindre naiv til en anden gang. Og normalt, så plejer vi heller ikke at bruge de her guider. Vi plejer bare at rejse rundt selv virkelig på budget, fordi vi ved godt, hver gang man bruger guider, så kommer det bare til at koste mere. Men til gengæld, så ved vi også godt, at de her oplevelser, vi nåede at få mere ud og hoppe med de her Masai'er og sådan noget, dem kunne vi nok ikke have fået alene. Og nu gider vi heller ikke snakke mere om kone den. Nej, det gider vi virkelig ikke. Men til gengæld, så vil vi så også sige, at det generelle indtryk, vi har haft her i Tanzania, det har også bare været, at alt handler bare om penge. Man kan ikke snakke med nogen folk uden at det skal handle om penge. Alle vi har mødt, de har virkelig talt positivt om Tanzania og ligesom bare sagt, at det er det bedste land i verden. Og der har virkelig også mange fede ting at lave hernede, og det har været nogle sindssyge dage, vi har haft. Der er stadig nogle flere dage, vi har tilbage hernede. Problemet er bare, at grunden til, at folk de er flinke, det er, at de i sidste ende gerne vil have nogle penge af os. Er i hvert fald, hvad vi har følt. Det er vores indtryk. De er strømmet hen til os, og så snakker til os, så de bare har penge. Money. Til gengæld er alt andet ved landet mega, mega fedt, og altså, vi glæder os til at have de sidste par dage hernede. Subscribe, hvis I endnu ikke har gjort det. It's a nice country. Can you say goodbye, and then do like this? Og I skal næsten lige prøve at se, hvordan dagen i dag den slutter. Altså, 5 i en tuk-tuk, og med alt det her bagage. Det her, det er jo sindssygt. Ej, hvor er det fint. Og så har vi kun betalt 2 kroner for at komme med i alt. Ja, i alt, vel at mærke. Det kan vi overkomme.